Det er lige til venstre for. Gentag signal. Hvad så? Ja. Jeg har også et åbent vindue her ved mig. Yes. Ja. Han står og vinker. Er de røde? Jeg kan ikke se, hvad farve det er. Mine briller dukker. Simon, du er nødt til at komme hen og se. Jeg kan ikke se dem. Jeg kan ikke se, hvad farve de er. Ja, hvad farve er de? Er de grønne? Okay. Okay. Jeg har problemer med at se igennem mine briller nu. Ja. Okay. For der begyndte at løbe vand på mine briller nu. Fucking lortebriller, altså. Der er noget, der klikker på over på min dørkarm. Kan altså ikke se noget. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet hører, hvad det er, jeg siger. Jeg kan også bare snakke med mig selv. Og fedt nok. Jamen, jeg har det ikke, for jeg kan ikke se ud af de her briller lige nu. Ja, tak. Og der løber sved eller snot eller sæde ned af dem. Ja. Men det er ikke så meget dug, det er ligesom om det bare er vand. Ja. Ja, huset bag ved vinduerne. Lars, det blå i år.
Hvad siger du? Var det også mig? Simon? Ja? Over i huset 1. Kan du se, der står nogen der? Over i døren? Udenbart er der ikke nogen i døren. Jeg kan ikke se nogen i døren. Okay. Nej, jeg kan ikke se. Hvem broadcaster? Nej. Det ved jeg ikke. I krattet ved siden af huset. Lige til venstre for. De ligger helt nede. Lige oppe i huset. Ja, sådan lige helt nede. Jeg har set en i vinduet, jeg lige skulle. Så rykker de sig sgu lidt, så der bliver rullefald. Ja, lige bag huset, de ser ham. Så ham lige på hjørnet. Kom han rekurserende på mig. Det skal jeg ikke. Sjovt nok. Jeg bliver helt forskrækket, når du skyder. De er lige fremme her til højre. Lige igennem vinduet. I det første vindue der? Ja. Jeg kan ikke tage ham herfra. Ja, så er det lige ind. Så kommer ud og skyde. Ned, kom her. Nej, vent lidt, pas lige på. Jeg tager lige En gang over i busken. Jeg har over i. Ja, over derovre. Kan du også skyde dem? Prøv så. Over på vinduet. Det var lidt gerne, der er færdig. Væk! Fuck ham. Jeg ved ikke, hvilket vindue vi skyder på. Er det det første lige her? Nej, her. Kom over og kig. Men pas på, helt over, der ligger han over i busken. Ja. Det er tredje vindue, som står helt åbent. Grøn! Ja, vi har en hen. Vi har to herude, der er nedkæmpet. Ja. Vi har meget kontakt.
kontakt herovre. Så det er 1, 2, og så er der et åbent vindue. Ja, tak. Okay, de løber 2 mand fra ruinen over. Ja, det er jo lige herude. Ja, de spurgte efter kun lidt. Ja, det var lidt. Og der skal komme med. Jeg synes, vi stod herfra. Ja, vi kan ikke stå herinde. Nå, så gør vi det. Indtil vi lige får de folk op. Ja, hun vil ikke også. Ja. Der står et rødt flag. Der. Stod lige på hjørnet der bagerste bygning. Er der nogen civile med stadigvæk? Pas. Så det så det ud. Noget ude på. Bagerste. Ramt. Kom op til siden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Tag et mærke bagpå. Ja. Ja. Ja, tak. Ja, herude. Og på trappen. Jeg går den vej. Så går jeg. Nu går jeg. Kasper til venstre. Så er det. Ja, han løb op til huset med den der. Det er gule foran os. Gentag! Modtaget! Der løb en medic op bag huset. Det næste hus der. Okay. Han er død. Han er ramt nu i hvert fald. Ramt! Fucking snipser.
me to the wall. Simon, kan du få tredje vindue til højre, når du står derovre? Jeg synes, jeg kan se noget, men jeg lægger lidt om. Jeg snakker. Pas på, Raymond. 56, 57, 58, 59. Go! Skal jeg kraftigt med svære på ham der? Jeg ved lige, hvor han ligger. Ham på hjørnet der igen. Kom så. Ja, tak. Ja, nu. Ramt! 1, 2, 3. Simon, tager du sammen med 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Jo, lige frem for os, nummer 12, der ligger en sniper i busken. Der var den ikke kan ryge. Udover det, så er vi skudt de andre. Der bliver skudt over på ruinen over mod os. Jeg tror lige, jeg tog en rekurserende. Ja. Hvor mange magasiner har du købt? Jeg har... Ja, vi henter Lars, så spiller vi. Ja, overfor Jette Jørgen, der er super fedt, han gider fuld autonom på så kort afstand. Det er vigtigt. Jeg ved ovenkøbet ham der står over på det der hjørne der. Jeg vil gerne lige vise et gear rundown, fordi jeg har fået så mange likes. Hvis I trykker med længere herover, så er det nemmere jo. Ja, vi skal bare lige passe på, fordi der står en på hjørnet og klipper os. Og der ligger en snap ude i græsset, som åbenbart har lånt Iron Mans dragt. Sagde jeg det højt? Upsi. Fuck it! Double medic. Jeg har også medic. Jeg ligger bare så. Ja. Men det så tager halvtid. Så. Jo, helvede. 13. 18. 19. 20. 21. 22. Den der, den sad fandme da lige. Ja, jeg tog ham på hjørnet derovre. Han sad lige i ansigtet. I bet he wishes he wore Fast Pro. Ja, det her, vi bliver savet i stykker, ja. Altså. Vi har også, Han var så over i vinduet. Han valgte så lige at save mig opad. Ja. Og jeg havde overhovedet ikke set ham på det tidspunkt. Nej. Skal vi skride? Ja. Jeg vil hjem. Ikke.
Ja, jeg tror lige, jeg blev pølset. Nej, det var rekurserende, det der. Nej, nej. Go. Jeg er forbi! Det kan da godt. Jo. Lad os for helvede komme ud. Hjem til Odense. Ja. Jeg er ved siden af her. Jeg kræfter mig hjem til Odense. Fjell er klang. Lige over ved foden af rød, der har ligget en snak, og du ved hvor længe. Foden ligger herovre. Rød, lige ved siden af det åbne der. Der var en mand derovre bagved, der lige var en melding, der har brugt ind bagud. For fuck's sakes. Det er jo bare en fucking eternity battle, det her så. Bare medics all spot over. Jeg forstår heller ikke helt den der, en medic per 3 mand. Ja, det plejer at være en gruppe. Ikke bare fordelt på hele siden. Nej, det er ikke en gruppe, det er medic en speciale. Jo, det er derfor jeg ikke forstår, at han står dernede i basen og siger, at vi skal bare tælle hvor mange vi er, så deler vi bare. Det er ikke sådan, at det er trænet. Nej, heller ikke Det meget. stod han selv og sagde. Ja. Sådan dernede. Så. Nå. Hvad så nu? Jeg har... Jeg skal prøve med bare at stikke hovedet frem. Nå, ja, det var godt push, de lavede der.